Det er en sygdom. Med muskler. Der er involveret muskler. Altså, jeg er ikke sikker på, det er. Muskelsvind. Ved du, hvad det er? Nej. Hvad muskelsvind er? Jamen, det er jo en sygdom, som gør, at musklerne gradvist bliver nedbrudt. Så falder kroppen lidt sammen. Og man kan ikke rigtig, så man kan godt havne i et kørestol, ikke? Jeg tror, man er afkræftet og tynd, tænker jeg. De fleste af dem, jeg har set, de sidder i kørestol. Lidt hævet. Hævet? Ja. Der er ikke noget med hjernen. Det er jo også en muskel, altså det svinder vel også. Som en hjerne og en muskel også. Ja. Det kan godt være, det i hvert fald var lidt svagere. Ja. Men ja, det tror jeg bestemt, det gør. Altså, jeg tænker, det er kroppen, der er handicappet, ikke nødvendigvis det mentale. Jeg er atletiker eller sådan noget, så... Håndværk er også noget sidespil, det gør, tror jeg. Men hvis du bare har et niveau, bare sådan CBS eller andet, så kan du se det. Ja. Nej, bestemt ikke. Det er der ikke noget. Det var også lidt akavet at skulle bukse det. Men det er ikke, fordi jeg vil væmmes ved det, eller ikke gøre det. Nej. Absolut ikke. Jeg hedder Ronny Løsgaard Pil og er 32 i en måneds tid nu. Jamen, jeg er bygningsingeniør. Det er noget, jeg sådan altid gerne har villet. Jeg arbejder så halvtid, altså det er 18,5 timer om ugen i en flexjob ansættelse, som gør, at jeg får løn, som jeg arbejder fuldtid. Og så har jeg jo været her nu i 7 år. Jeg har noget, der hedder Duchenne muskeldystrofi. Og det er sådan lidt en speciel definition, fordi det er egentlig den samme sygdom som i noget, der hedder Beckers. Og jeg ligger sådan lige på grænsen imellem de to sygdomme. Muskelsvind er en genfejl, der er, så det er en medfødt ting. Og den angriber sådan set hele kroppen, kan man sige. Det er 3 år siden, tror jeg, at jeg ligesom sagde, at nu kan jeg ikke rigtig trække vejret selv. Godt nok mere. Jeg er blevet nødt til at have en respirator. Så det var sådan den sidste store negative skridt, man kan sige, at sygdommen har taget, der ligesom beviser, at nu er jeg ligesom nået et skridt videre. Men mine forældre fandt ud af det allerede, da jeg var 2 år. Der fandt de ud af, at der var noget galt her. Jeg udviklede mig ikke lige så hurtigt som andre og sådan noget. Og så da jeg var 3 år gammel, der fik de så fundet ud af, hvad det var, jeg fejlede. Så symptomen er, at man ikke har de samme kræfter som andre. Så det tog længere tid at lære at gå, og at man bliver hurtigere træt end andre. Men altså i det store hele, og i forhold til mange andre, jeg har set, der sidder i kørestol, der vil jeg sige, at egentlig har det været en meget, meget normal opvækst. Hvis at de andre kammerater, de begyndte at løbe eller sådan noget, så måtte jeg hen og have fandt en cykel, og så fik jeg mig en 3-hjulet kørestol, som kunne køre noget stærkere til, når man er ude at løbe og lege og sådan nogle ting. Han har været omkring 8 år, vil jeg sige, at det er, jeg begyndte at bruge kørestol. Jeg har altid været en stor del af det sociale liv og i klassen og den slags. Jeg spillede nok ikke lige så meget fodbold som de andre drenge, men så brugte jeg noget tid på nogle andre ting i stedet for, at jeg kan måske være lidt mere inde i klassen og snakke. Ja. Jeg har aldrig følt, at der er blevet forventet mindre af mig end af andre, af mine brødre for eksempel. Så jeg havde aldrig sådan, overvejet, at der ikke skulle være de samme muligheder eller de samme forventninger til mig som til andre. Og det er noget, jeg sætter meget stor pris på. Jeg har ikke set mig selv som anderledes. Selvfølgelig skulle jeg nok ikke ud og være håndværker eller sådan nogle praktiske ting, men det har ligesom også bare været en helt naturlig del af min opvækst, kan man sige. Jeg egentlig hjælper 24 timer i døgnet, så der er helt tiden i nærheden, som jeg kan kalde på. Når jeg først er blevet sat hen og er blevet
placeret foran computeren, har fået musen og sådan nogle ting, så klarer jeg mig egentlig selv i flere timer, så får jeg brug for hjælp til at hente et glas vand, eller hente papir, jeg har printet i printeren. Så i forhold til sådan det offentlige rum, der er meget god tilgængelighed, synes jeg. Problemet er lidt mere nu, når at alle ens venner er så begyndt at flytte væk hjemmefra og flytte i lejligheder. Der er det, at det giver et rigtig stort problem med tilgængeligheden. Det er meget ofte, hvis jeg skal introducere mig selv og forklare noget om mig selv i nogle grupper, eller i cellegruppe i kirken, hvor man sådan tager en runde og siger, fortæller om dig selv. Så det 80% af gangene, der glemmer jeg at sige noget som helst om, at jeg sidder i en kørestol. Min tro på Jesus giver mig liv, altså det giver mig overskud, det giver mig specielt også, når man nogle gange kan føle, at folk inviterer mig ikke til en fest og sådan noget, så ved man, at der er en, der altid gerne vil være sammen med mig. Kan det godt ærger lidt, at det skulle være nødvendigt, at jeg skal sidde i en kørestol og være så afhængig af så mange mennesker for at kunne gøre det, som Gud bruger mig til, som det er nu. Men ja, så giver det et tro og et håb på, at når tiden er inde, at Gud så også vil bruge mig til at vise et stort mirakel, og at jeg vil kunne gå igen, og jeg vil kunne opleve mange af de ting, som jeg ikke har kunnet gøre nu, og det har jeg stadig en fast tillid til, at det vil ske, men også er også meget afklaret med, at det ikke er nu,